Landolt-forsøg, som også er kendt som jodklokken, er et forholdsvis simpelt forsøg, hvor man kan undersøge reaktionshastigheden af en reaktion og undersøge, hvordan forskellige faktorer påvirker reaktionshastigheden. Reaktionen kan laves i lidt forskellige udgaver, og i denne bruges kaliumiodat, natriumhydrogensulfid, stivelse og saltsyre. Der indgår forholdsvis mange jodforbindelser i den her reaktion, og før vi ser på reaktionerne, så kan det være godt lige at have et overblik over alle de jodforbindelser. Så her ses henholdsvis jod, diod, jodid, jodat og triodid. Reaktionen, der skal undersøges, er reaktionen mellem jodat og hydrogensulfid. Reaktionen her kan opskrives i to trin. Først reagerer jodat og hydrogensulfid og danner jodid og sulfat. Og derefter reagerer jodid og jodat og hydroner under dannelsen af diod og vand. Og begge de her to reaktioner, de er forholdsvis langsomme. Så længe der er hydrogensulfid i opløsningen, vil diodet dog ikke kunne ophobe sig, da disse to stoffer reagerer i en sideløbende reaktion nummer 3, som er hurtig. Det vil altså sige, at diodet bliver forbrugt, så snart det bliver dannet i reaktion 2. Men på et tidspunkt løber man tør for hydrogensulfid, og reaktion 3 stopper. Og herefter begynder diodet at ophobe sig, da det stadigvæk dannes i reaktion 2. Dette tidspunkt det kan ses, da diodet har en orange farve. Men desværre så kræver det ret meget diode, før det er tydeligt at se dette. Derfor tilsættes der stivelse til opløsningen, som er en indikator for diode. Diode og jodid og stivelse kan nemlig danne et kompleks mellem stivelse og molekylet triodid, som er en meget kraftig blå farve. Komplekset opstår ved, at triodid lægger sig ind i den helix, som amylosen i stivelsen danner, og det ser så ud på den her måde. Men lang historie kort betyder det altså, at når man ser den blå farve, så er al hydrogensulfiden brugt op, og jo hurtigere det går, jo hurtigere er reaktion 1 og 2 forløbet. Så nu til forsøget. Så i forsøget varieres forskellige faktorer, men der holdes også nogle ting konstante. Man tilsætter altid 1 ml af stivelsesopløsning og altid 2 ml af natriumhydrogensulfiden, mens at volumen af kaliumjodat og vand varieres, men det gør dog altid sådan, at den samlede volumen er 25 ml, sådan så alle forsøgene er sammenlignelige. Det første forsøg kan bruges som en reference, og her bruges der 4 ml af kaliumjodat og 18 ml af vand. Alle stofferne blandes i et bæreglas, der røres rundt af en magnet, men det vil altid være sådan, at man tilsætter natriumhydrogensulfid til sidst, fordi reaktionen starter først, når denne tilsættes. Og når man gør dette, så skal man også starte et stopur, så man kan måle tiden. Og så er det egentlig bare at vente. Men man skal hele tiden være klar til at stoppe uret, så snart at glasset bliver blåt. Medmindre man selvfølgelig optager det som mig, og så kan man bare slække og spole tilbage til det rigtige tidspunkt. Når man er færdig med referenceglasset, kan man begynde at ændre i nogle af omstændighederne. Jeg starter her med at hæve volumen af kaliumjodat til 6 ml. Og herefter hæver jeg volumen af kaliumjodat til 8 ml. Man kan se, at reaktionshastigheden ved 8 ml er højere, end den er ved 6 ml, og igen er den højere ved 6 ml, end den er ved 4 ml. Altså fordi reaktionstiden er blevet kortere, er reaktionshastigheden blevet højere. Herefter varieres temperaturen, og det gør ved at sætte bæreglasset ned i et vandbad, først med kogende vand og derefter med isvand. Hvis man skal have præcis data her, så er det selvfølgelig vigtigt, at temperaturen er konstant under hele reaktionen, hvilket dog ikke er tilfældet med det her setup. I forsøgene her varierede temperaturen med 5-3 grader fra start til slut, men det er dog stadigvæk tydeligt, at opvarmningen øger reaktionshastigheden, og at nedkølingen sænker reaktionshastigheden. Til sidst prøvede jeg at tilsætte nogle grupper saltsyre, og man kan se, at reaktionshastigheden stiger voldsomt. Jeg nåede dårligt nok at blive færdig med at hælde natriumhydrogensulfiden i glasset. Dette skyldes, at saltsyre er en katalysator for reaktionen.
Ud fra dette forsøg kan man altså kvalitativt beskrive nogle af de faktorer, der betyder noget for reaktionshastigheden af denne reaktion. Forsøget kan også godt bruges til at se på nogle grove kvantitative sammenhænge. Eksempelvis kan man undersøge reaktionsordenen af iodat. Det var, hvad jeg havde at vise i dette forsøg. Hvis man vil se noget af den teori, der passer til forsøgene, så kan man se disse videoer, og ellers kan man altid se flere inde på kanalen og på hjemmesiden.